Velkommen her i mit atelier. Jeg vil gerne vise dig nogle billeder. Og jeg vil gerne også vise dig noget om, hvordan jeg arbejder. Hvordan min maleproces er. Og så vil jeg gerne fortælle dig noget om, hvordan det kommer til mig, det som jeg maler. Dorte, du er jo billedkunstner. Hvad betyder det egentlig? Det betyder, at man er en kunstner, der skaber billeder. Man er en billedende kunstner, og det vil sige, det er ikke kun malerier, det kan også være skulptur, eller installation, eller grafik, eller hvad som helst, fotografi. Men det er, at man er en, der skaber billeder. I modsætning til, så kan man være en udøvende kunstner, som er for eksempel skuespiller, eller musiker, eller sang, eller sådan noget. Så det er det, det betyder at være billedkunstner. Kan man kombinere musik og det at være billedkunstner på en interessant måde? Altså, jeg hører meget musik, når jeg maler, for at komme i gang. Sådan noget som Mozart er helt fantastisk til at komme ind i det rette rum, fordi han er derinde. Altså, i det rum, hvor skabelsen kommer fra. I det kreative rum, hvor man kan trække ting ned fra, der er Mozart. Så når jeg sætter Mozart på, så åbner porten ind til det rum. Det her billede, det er fra den seneste serie, som hedder Det Lykkelige Hav. Eller Mit Lykkelige Hav. Jeg er ikke helt blevet enig med mig selv om det er Det Lykkelige Hav eller Mit Lykkelige Hav. Men de er opstået en tilbagemelding på, hvordan det føles, når jeg hopper i Vesterhavet. Så bliver jeg bare så lykkelig. Sådan, ja! Og alting bliver... Det bliver det uendelige nu. Det bliver evigheden. Det bliver den der sprøjtende glæde. Og den glæde vil jeg gerne videregive i de billeder, og det er jeg sgu sluppet meget godt fra. Så på den ene side, så er det, jeg er fysisk ud i vandet, der er meget det der vandagtige over det, og bølgeragtige, og ligesom at kigge ned på, når du kigger ned igennem vandoverfladen, og så du kan se lyset, der brydes af bølgerne, og laver mønstre nede på havbunden. Og jeg kan glo på det i timevis. Det er dejligt. Men den der følelse indvendig af glæde og af nu, og det er en meget sådan centreret følelse, så i starten var billederne endnu mere centreret, end det er nu, med virkelig sådan en voldsom central opbygning her fra midten og ud af. Og den har jeg så måtte bryde, fordi at det viste sig, at det var kun mig, der kunne se på de billeder og komme ind og se alt det andet smukke, der skete ude i områderne. Så det har jeg brudt, men det er jo det, der så sker undervejs af i dialogen. Og jeg startede med at sige, at det skal være sådan her, og så siger billedet tilbage til mig, at det der, det går altså ikke, du bliver nødt til at... Og sådan kan jeg altså ikke bære det, siger billedet, så okay, så gør jeg sådan, og så... Så har vi vores dialog kørende. Så det her billede, det er både noget med havet, sådan som det er fysisk, og det indre hav, altså mit lykkelige hav, som er der, hvor jeg kan komme ind i, når jeg mediterer og hører musik og elsker og sådan. Og der er nogle gange, hvor jeg går og får en idé og tænker, nu skal jeg lave det her billede, og har fået et billede af billedet inde i hovedet. Og så arbejder jeg på det. Jeg har blandt andet et billede, som jeg arbejdede på et helt år. Det skulle være en rød tyr på en grøn mark. Og tyren skulle være farlig. Og fordi jeg havde sådan et fast billede af, hvordan det skulle se ud, når det blev
når det var rigtigt, så blev det aldrig færdigt. For jeg kunne ikke komme derhen. Og undervejs var billedet rigtig, rigtig godt, men jeg kunne ikke respektere, at det var kommet dertil, hvor det var. Og jeg kunne ikke respektere det, der var kommet frem, fordi jeg havde det her stive billede af, hvor jeg skulle hen. Så nej, de bedste billeder, det er dem, som jeg slet ikke ved, hvordan de er blevet til. Og sådan bare står sådan, hvor kom det fra? Ja. Hvordan får du dit budskab ud til folk? Hvordan ser folk dine billeder, og hvor ser de dem hen? Dem kan man se, hvis de er udstillet i et galleri, og så kan man se dem, hvis de er udstillet i en kunstforening, eller man kan se dem hjemme hos nogen, der har købt nogle billeder, eller man kan komme her og se dem, eller man kan se dem på min hjemmeside. Men at se billeder på hjemmesiden, det er... du kan godt se sådan et billede som det her om, ikke? Prøv lige at se her, hvor stort det er. I forhold til mig. Hvis du skal se det på sådan en lille bitte skærm, eller sådan en skærm her bare, så får du ikke noget, du får en eller anden idé om, hvordan er det, eller hvordan ser det ud. Men den der tilstedeværelse, billedets tilstedeværelse, i rummet sammen med os, det fysiskhed, den får du ikke noget af, når du ser det på nettet. Så... Ja, gå bare ind og se på min hjemmeside og sige, det der, det vil jeg gerne se noget mere. Men faktisk, så siger folk, at de har mere glæde af at gøre det omvendt, at se mine billeder i virkeligheden, og så gå ind og erindre dem, når de ser dem inde på nettet. Fordi så ved de, hvordan de er, så ser de dem på nettet, og så kan de selv tillægge det der fysiske og størrelse. Så det er der, man kan se mine billeder. Så kan man komme her, hvis man er heldig at blive inviteret, så kan man komme til en kunstsalon. Og en kunstsalon, det er, hvor man kommer her, så har jeg lavet suppe, og så får man glas vin, og så sidder vi her omkring bordet herhenne, 10-12 stykker, og så viser jeg billeder, så slæber jeg billeder frem og tilbage her på den her væg, og så sidder folk her. Og så snakker vi om billederne, og så er nogen, der siger, hvordan fandt du på det, eller hvordan har du lavet det, eller sådan noget. Og så fortæller jeg, og det kan blive rigtig hyggeligt og sjovt. Og alle dem, der har været til kunstsalon, alle, det er sådan stort ord, ikke? Mange af dem, der har været til kunstsalon, de siger, at det er en stor oplevelse. Så det kan man også. Så kan man skrive til mig og spørge, om man kan komme til kunstsalon. Hvordan værdisætter man et billede, når man sælger et billede i dag? Når man har nogen til kunstsalon, som siger, nej, hvor er det smukt, det blå billede, der hænger der. Det vil jeg gerne have med hjem. Hvordan sætter man værdi på sådan noget? Altså, det er faktisk nyt. Det, jeg har fundet på nu. Fordi tidligere, så gjorde jeg det, at jeg sagde, okay, hvor mange billeder kan jeg male på et år? Og hvor meget skal jeg så have for dem, for at kunne leve af det? Jeg skal jo også have mad og betale husleje og sådan noget. Og det har jeg fundet ud af, det er ikke den rigtige måde at gøre det på. Fordi det, der er det vigtigste, det er glæden ved kunsten. Glæden ved kunsten er det, der gælder. Og jeg skal ikke bekymre mig om, hvor pengene kommer fra. Det bliver jeg nødt til at have tillid til, at de kommer et eller andet sted fra. Så jeg skal dele ud af kunsten. Og hvordan gør jeg det? Det gør jeg ved at sige, okay, du vil gerne have det maleri. Hvad synes du, det skal koste? Hvordan er det maleri for dig i dit liv? Og der er nogen, der har råd til at betale meget, så er der nogen, der ikke har råd til at betale særlig meget.
Men det betyder jo ikke, at de ikke har brug for kunst. Det betyder ikke, at de ikke har brug for min kunst. Så det, det går ud på, det er at få de rigtige billeder ud til de rigtige mennesker. Og så er prisen underordnet. Og så kan det selvfølgelig godt være, at der kommer nogen og siger, hende skal vi lige tage røven på, ikke? Men det kan man ikke. For jeg skal have lov til at mærke efter i mit hjerte, om det er den rigtige pris. De fleste af mine billeder er undervejs i minimum en måned. Minimum. Og ganske ofte i 2, 3, 4, 5 måneder. Hvor at det er lag på lag, og de udvikler sig. Og så kommer jeg jo tilbage hver dag, og samtidig så går der et par dage. Der skal ikke gå mere end 4-5 dage, fordi så jeg kommer tilbage, så er sporet koldt. Og så er jeg nødt til ligesom at starte forfra. Men et billede for mig udvikler sig som en dialog imellem mig og lærret. Og det er den dialog, du til sidst kan se på billedet, og det er derfor, der er så mange dybder og så mange lag i det, og så mange afkodningsmuligheder, fordi Vi snakkede jo om noget andet for 14 dage siden, mig og maleriet, ikke? Så et år, ja, jamen det var bare det der, fordi at jeg ville noget bestemt, så tog det så lang tid. Og så havde vi, selvfølgelig var der en dialog undervejs, men så ville jeg alligevel ikke helt høre efter, vel? At det er lidt ligesom sådan en forældre, der lader som om, at de har demokratisk opdragelse af deres børn. Og snakker med dem, og du har også noget, jeg skulle have sagt, lille skat. Og så, men det har unge bare ikke i sidste ende alligevel. Og det kan du spørge mange børn om, hvordan de synes, det er med det der skjulte diktatur. Ja, men altså, det der billede, som så endte med at blive en rigtig, rigtig flot tyr. Det blev først færdigt, da jeg til sidst så det i et spejl. Og så fandt ud af, at for at få tyren til at være farlig og komme ud af billedet. Farlig tyr ud af billedet. Altså at man står og kigger på os. Så skulle den gå den anden vej, fordi den gik fra venstre imod højre. Og det er den samme retning, som vi læser i den her vej, ikke? Herfra og derover. Og den blev bare ved med at gå den der vej. Og så da jeg spejlede den, så gik den fra højre mod venstre. Det modsatte vores læseretning. Så du går mig ind i billedet, læser det den her vej. Så støder du sammen med tyren, som så kommer ud i hovedet. Det er rent formel billedopbygning, komposition. Og der, fordi den så var kommet over på et nyt lærred, så kunne jeg bedre acceptere, at nu er der altså en stor rød tyr på en hvid baggrund. Og så endte den med at være helt hudløs, tyren. Den er helt rød, men ikke sådan en farlig rød. Den er rød, som hvis man ikke har noget skin. Og det var ikke meningen. Den skulle have noget skin. Så derfor så har den fået det tykkeste skin, jeg kan komme i tanke om. Og det er elefanthud. Så den hedder tyr med elefant. Og så får du også svaret på, hvorfor at der ikke står tyr ovenover, men elefant. Så bliver man nødt til at gå ud og snakke lidt med naturen også, med vor herre. Så går jeg en tur over Frederiksberg her, Søndermarken. Det er det tættest på. Altså tager min cykel og cykler ud til vandet. Men det er så vigtigt at have den del med os. Vil du med? Så går vi nu.